بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. بارك الله فيك أخي الكريم. For this possible omkring Al-Khawarij. Al-Khawarij, the invalid group, der ud af Ahlus Sunnati wal Jama'as fold. Al-Khawarij, det stammer fra ordet Al-Khuruj. Al-Khuruj betyder at gå ud, og de gik ud fra de islamiske ledere og den islamiske ummas enhed og fællesskab. Det er derfor, de bliver kaldt for Al-Khawarij. Hvornår opstod de her Khawarij? Der er forskellige meninger blandt vores lærte. Nogle mener, at de allerede opstod i profeten Muhammad sallallahu alaihi wa sallams tid. Andre mener, at de opstod i Khalifat al-Rashid, Uthman ibn Affans tid. Andre mener, at de opstod i Khalifat al-Rashid, Ali radiyallahu ta'ala anhus tid, som er mest sandsynligt korrekt, men det er ikke ens betydning, at det ikke fandtes før, og den her tankegang af Khawarij, den ikke eksisterede før Ali radiyallahu ta'ala anhus tid, fordi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam havde allerede afsløret dem, at de fandtes, og den her tankegang var eksisterende i profet sallallahu alaihi wasallams tid. Fordi da en mand ved navnet af Dhu al-Khuwaisara al-Tamimi, han kom til Rasulullah sallallahu alaihi wasallam og sagde til ham, ja Muhammad, i'adil. Og Muhammad, vær retfærdig. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, han sagde, vajhak, man lam i'adil, idha lam a'adil. Ved over dig, hvis jeg ikke skulle være retfærdig, hvem skulle ellers være retfærdig? Så sagde Rasul sallallahu alaihi wasallam omkring ham, at der vil komme efterfølger af den her mand, at I vil se jeres salat mindre værd end deres salat, og jeres faste mindre end deres faste. Men de vil gå ud af din, ligesom en pil går ud af en bue. Det vil sige, ligesom en pil, når den bliver lagt i buen, og hvor hurtigt forlader den buen, uden at få noget som helst fra den her bue. Ligeledes kommer de ind i din og forlader den, uden at få noget som helst gavnligt fra den her din. Og deres beskrivelse er blevet nævnt i rigtig mange af hadith fra Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Og Rasul sallallahu alaihi wasallam blandt andet har sagt, kilabun nar, at de er hunden af ilden. Og Rasul sallallahu alaihi wasallam har også sagt omkring dem, sharru qatla tahta adim as-sama, at de er de værste døde personer under himlen. Og så sagde han også, tuba liman qatalahum aw qatalu, lykke være med dem, som de dræber eller de bliver dræbt af. Og så sagde han også, sufahaul ahlam hudathaul asnan, at de ikke godt nok voksne til at tænke ligesom voksne folk, og de er meget unge i alderen, men når de taler, så taler de den bedste sprog, og når de reciterer Quran, Quran vil ikke gå længere op end deres hals, fordi det er kun ord, som de reciterer uden at praktisere dets betydning og mening. Og så sagde han også, at de kalder til Allahs bog, men de er ikke blandt dem, som selv praktiserer Allahs bog. Og så sagde han også, at de er fattige i forhold til viden. Og blandt deres tegn, det er også, som er blevet beskrevet i hadith, at de barberer deres hår af. Og så har han også fortalt os omkring dem, at de vil komme ud, når folk er uenige. Og fortæl os, at de er de værste af skabninger. Og den sidste af dem, han vil komme ud sammen med Dajjal. Udover det her, er der rigtig mange andre talrige hadith, som beskriver, hvem Al-Khawarij
de er i virkeligheden. Ud fra de mange udtalelser og beretninger fra Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, kan vi konkludere nogle af deres egenskaber. Blandt andet, at de vil se kun Quran al-Karim til værende et bevis for dem, og de vil ikke praktisere sunnah med mindre det overensstemmelse med deres forståelse og ideologi. Ligesom den her al-Khuwaisara, han kom til Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, og han tvivler på Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, han vil være retfærdig, na'udhu billah. Det er det, Sheikh al-Islam ibn Taymiyyah rahimahullah, han siger, at ligesom al-Khuwaisara, han kom til Rasulullah sallallahu alaihi wasallam og sagde til ham, i'adil, at du skal være retfærdig, og han troede, at han gjorde en god gerning og sagde det her til Rasulullah sallallahu alaihi wasallam og tvivlede på hans retfærdighed. Ligeledes de her folk, som er mubtadi'a og er ude af Ahlus Sunnah wal Jama'as folk, de har det her til fælles, at de tvivler på Rasulullah sallallahu alaihi wasallams udtalelser. Det er den manhaj og den forståelse, som Khawarij også besidder af. Et andet tegn på al-Khawarij, det er, at de er meget svage i at forstå ahkam og sharia. Og det er fordi, de beskæftiger sig med alle andre ting, ud over at lære den islamiske viden korrekt. Og Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, han har fortalt os omkring dem, at yaqra'una al-Qur'an la yujawizu taraqihim, at de vil recitere Qur'an, men den vil ikke gå over deres hals. Imam Nawawi rahimahullah, han beskriver det her med, at det betyder, at de har intet andet med at Qur'an at gøre, udover at den er kun på deres tunge, og den vil ikke nå deres hjerter, og ligeledes vil de heller ikke praktisere al-Qur'an al-Karim. Og om dem har Abu Sa'id al-Khudri og Anas bin Malik berettet den her beretning for Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Han har sagt, at der vil være ikhtilaf og uenighed og splittelse i min umma. Og der vil være nogle folk, der vil være gode til at argumentere og tale, men de vil være rigtig dårlige til at handle. De vil recitere Qur'an, og de vil kalde folk til Allahs bog, men de vil ikke være blandt dem. Men de vil ikke være blandt dem, som selv praktiserer Allahs bog. Ibn Abd al-Barr, rahimahullah, han siger omkring dem, at de gik ud, og de tror på, at de skifter det, som der er dårligt, og det, som der er ondskabsfuldt, men i virkeligheden er de kommet med det største dårlige handling, og det største ondskab, og den største falskhed. Det er derfor, Sheikh al-Islam ibn Taymiyyah rahimahullah, han siger, at Khawarij bid'ah, det er, at det er opstået på grund af manglende på forståelse af Quran al-Karim. De forstår tingene på en måde, og de tror, at deres forståelse er den korrekte forståelse. Det er derfor, tror de, at det er vigtigt og obligatorisk for os at sige til dem, som begår store synder, at de er ikke muslimer. Blandt deres tegn, det er også, at de er nogle folk, der stræber virkelig i deres tilbedelse til Allah subhanahu wa ta'ala. Det er derfor, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, han har sagt, at I vil se jeres salat og jeres faste mindre i forhold til deres faste og deres salat. Til Ibn Abbas, radiyallahu tabaraka wa ta'ala anhuma, han tog ned for at tale med de her khawarij, så kom han og beskrev den på den her måde. فَإِذَا هُمْ
at jeg så de her folk, at deres ansigter, de var ændret og skiftet på grund af, at de plejede at stå op om natten, og jeg kunne se tegn på sujud på deres pander. Muhammad bin al-Hussein al-Ajuri, han skriver, at ulama har aldrig været uenige omkring al-Khawarij. De er ulydige til Allah og hans sendebud, selvom de faster og de beder, og de stræber i deres ibadah. Men det vil ikke være til gavn for dem. Derfor burde man ikke blive snydt af deres tilbedelse og deres forhold i forhold til deres ibadah. Blandt deres tegn, det er også, at de vil gå ind i nogle ting, som er ligegyldige. Og forlade de ting, som er meget mere vigtigt. Det er derfor, at Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, da han beskrev den på den måde, at ligesom en person, han skyder med en pil, og pilen rammer den, og den går ud på den anden side, uden at der kommer noget som helst på den her pil. Hverken noget kød, eller blod, eller andre ting. Ligeledes de går ind i islam, og de tror på, at de her ting, det er en del af dine, og de overdriver de her ting. Men deres overdrivelse i deres dine får dem til at komme ud af islam på den anden side, uden at få noget som helst gavn fra den her islam. Blandt deres tegn, det er også, at de vil komme ud, når folk er meget splittet. Og det er det, som Rasulullah sallallahu alaihi wa sallam, han har beskrevet, at de vil komme ud, når der vil være splittelse blandt folk. Ibn Abdul Barr, han skriver, at selvom de er sådan, at de vil komme ud på det tidspunkt, hvor folk er splittet, men de vil være gemt blandt al-jama'a. Og det er ikke altid, man vil kunne se deres manhaj og deres måde at være på og deres måde at tænke på. Sheikh al-Islam ibn Taymiyyah rahimahullah, han skriver også omkring dem, at de laver takfir på muslimerne på grund af, at de udfører nogle dårlige handlinger og siger at. Og det er en forståelse, hvor de har overdrivet i islam, hvad angår, hvis en muslim begår nogle synder. Så derfor så mener de, at de her muslimer, de skal dræbes, fordi de er blevet kuffar. Blandt deres tegn er også, at de tvivler på hver eneste, der kommer til at lede muslimerne, ligesom de tvivlede på Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, og de tvivlede på Uthman radiyallahu tabaraka ta'ala, og de tvivlede på Ali radiyallahu tabaraka ta'ala. Ligeledes gør de også i dag, at de tvivler på hver eneste, der leder muslimerne. Og de lavede takfir på Ali radiyallahu tabaraka ta'ala, og de lavede takfir på Muawiya radiyallahu tabaraka ta'ala, nogle af de her store sahaba, og de kaldte det her, det er sharia i deres forståelse. Ligeledes gør de også i dag, hvor de laver takfir på mange af vores ulama og mange af vores store lærte. Og de tror, at det er dem, som har viden. Og i virkeligheden har de ikke så meget viden. Og hvis man skal være helt ærlig, så er deres viden, det er intet i forhold til det viden, som vores ulama de har. Ibn Kathir, han skriver i Al-Bidaya wa Nihaya, at de forvalsker og laver om på det, der står i bøgerne, og det, som ulama, de har udtalt sig. Og det plejer de gøre i det derværende tidspunkt, som de også gør i dag. Og derfor kan man se, at de prøver på at ændre på den betydning og mening, som de forskellige ulama, de har udtalt sig for. For eksempel, de tager udtalelser fra Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah rahimahullah og Sheikh al-Islam Muhammad ibn Abdul Wahhab rahimahullah, og de prøver på at fortælle dem, hvad de mener i forhold til deres forståelse, og de er langt væk fra det, som den måde, som Khawarij har forstået deres udtalelser på.
Mange af de ayat fra Quran al-Karim har de her khawarij taget bogstaveligt talt, uden at forstå deres betydning og deres mening. Og det gjorde de også på det værende tidspunkt i gamle dage, ligesom de gør os gør i dag. Og hvor de kom og sagde til Ali radiyallahu wa ta'ala, in al-hukmu illa lillah, at hukm den tilhører Allah subhanahu wa ta'ala. Og deres forståelse for al-hakimiyya, den var helt skæv på det værende tidspunkt, ligesom den er også i dag. Al-Khawarij, de plejede også på det værende tidspunkt at opfordre folk til at forlade de muslimske lande, ligesom de gør i dag, i stedet for at folk skulle bo i muslimske lande, plejede de at sige til dem, I skal komme der, hvor vi er, og hvor vores khilafa den befinder sig hen. Som Ibn Kathir, rahimahullah, han har også beskrevet deres måde at bedrage folk på, at komme til deres sted og deres land og deres by og forlade muslimerne og de muslimske lande. Udover det, som vi har nævnt, er der rigtig mange andre tegn på de her khawarij, og mange andre handlinger, som de udfører. Men jeg tror, at det her det er nok til at forstå deres manhaj, og deres måde at tænke på, og deres måde at handle på. Men vi kan konkludere fra det, at de her misforståelser, de er opstået på grund af mangel på ilm, mangel på viden. Derfor jeg vil opfordre vores brødre i islam til at søge viden og lære ilm på den måde, som sahaba de har fortolket tingene på, og som salaf de har fortolket tingene på, og ikke tage tingene helt bogstaveligt talt og overfladisk, som de her khawarij de plejede at gøre. Ellers kommer man hurtigt galt afsted. Må Allah subhanahu wa ta'ala beskytte mig og jer og vores umma for de her fitner, både de fitner, som er opstået nu, og de fitner, som kommer. Wa sallallahu tabaraka wa ta'ala ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. لا جاب صدق إحساس وإحنا نحب الخير الخير ونقدم علينا لنا نحب الخير ونقدم للناس يبقى التطوع غير لا جاب صدق إحساس